Kühl, kommt er damit. Oh, super. Ja, i hvert fald. Der er flyshow derovre. Der ligger en flyveplads lige herovre ved Advøerne. Der er flyshow i dag. Ja, prøv at se den der helikopter der. Ja, der er måske 3 fly. Ja. Det er en gyrokopter, det der. Det er sygt noget.